Og hvis jeg skal være helt ærlig, jeg kan godt lide Justin Timberlake, men hans nyeste musik, må jeg indrømme, det er en lille smule anderledes. Det er lidt langsommere. Ikke kedeligere, men jeg gaber en lille smule. Altså, jeg har altså godt kunne lide Justin Timberlake, og jeg kan også godt lide Jay-Z for den sags skyld. Men den nye single, Suit & Tie, der gaber jeg en lille smule, må jeg ærligt talt indrømme. Og så synes jeg faktisk også, det lyder, som om han synger Suit & Tie. Men det er også bare mig, der hører det.